Nå, er der nogen, der vil huske, hvad det var, vi skulle lave i dag? Det er rigtigt, vi skal faktisk læse, at vi gå i gang med at tegne de her supergrupper. Så når jeg er færdig med at tale her, så har Mette, hun har lavet nogle supergrupper. Vi er lidt op i tremandsgrupper. Måske lidt med hjælp. Så skal I sidde lidt forskellige borger. Dagens program kommer her. Ja. Så vi har sagt, når vi er færdige med at tale, så deler vi op i grupper, og så får I nogle materialer. Vi har forberedt. Vi har lavet nogle mapper til jer. Til de forskellige grupper. Vi får karton. Store stykker karton. Nå, vi er med. Der er for meget. Og jeg ved, jeg ved, mange af jer har sakse. Og sagt i bruge, eller skal I låne nogen. Og så får I centimeterpapir. I den her mappe her, der har vi lavet nogle dyr til jer. Nogle infokort. Det ser sådan her ud. Fedt. Må man gerne tage den ud af mappen, Lasse, så man lige bedre kan sidde og kigge på den. Ja. Altså, at man lige tager de der sider ud. Ja, til siden ud, Kate. De sidder ud, men ikke til selve papiret ud, fordi de er lidt svære at få ind igen. Det var også det, jeg ville. Man lige tager siderne ud af mappen. Er med på den? Når man sidder 3 og skal kigge på de dyr, så kan man godt lige tage siderne ud. Det er simpelthen en helt sådan. Ej, du kan nok godt forestille dig, hvad det er. Den er skæv. Vi leger, du kan forestille dig. Er den skæv? Er den ikke skæv? Er det bedre? Okay. Nej. Det er godt nok, det er godt, I er så nøjagtigt, fordi det skal I også være, når I skal lave buerne. Den nederste var en centimeter for lang. Det er godt. Altså, det er faktisk en hel kvadratmeter. Og hvis I forestiller den kaste ned på gulvet, så er det så meget fylder en kvadratmeter. Og så bare 180 af dem. Og i flamingoens tilfælde her, der skal der være 185 af dem. Det er hvor forskellen hvor meget plads der skal have. Ja, 185. Vi har været kreative selv. Vi kan få en idé om, hvad det er, vi skal lave. Det her, det er ikke specielt godt. Vi ved godt, at I tegner super godt i kassen. Det gør vi ikke. Så vi har snydt lidt. Vi har kopieret det. Men det er bare for at give en idé om, hvad altså, hvis I kan forestille jer, her har vi også udvalgt 10 dyrebuer. Og det er de her centimeterpapir. I ser mange af dem, de er stillet meget sådan lidt kedeligt, fordi de er faktisk bare, hvad er det her for en type geometriske figurer, vi har her? Jeg synes, det er det samme hænder, jeg ser hele tiden. Jon, min ven. Kan du huske, hvad det er for en type figur, det her? Så var det, du kaldte den. Det var her sidste gang, vi snakkede om forskellige figurer. Det var sidste gang. Det kan jeg. Det kan jeg også. Det kan jeg. Nogen, der kan hjælpe nogen? Ja? Jeg kan sige det, eller... Du må godt sige det, ja. Det er rigtigt, ja. Jeg ved ikke. Hvad var definitionen på rektor? Jeg vil sige, rektangen i forhold til den her, ja, det er måske fint i et kvadrat, men der er den lige lagt på alle sider. Nå. Men, og som jeg sagde, nogle af dem her har vi lavet lidt sådan nemme, måske lidt kedelige. I må meget gerne være kreative, når I ser, hvad jeg kan. Og det er sådan lidt sjovt, men det er helt op til jer selv. Og på et eller andet tidspunkt, der får jeg også nogle timer til at sidde og tegne lidt. Tegne nogle isklosker, og I kan tegne... I må også godt tegne dyr, selvfølgelig. Nå, venner. Indgang. Du skal iPad'en med. Jo. Nej, ned med tasken. Vi kan spille. Jeg starter igen.
Ned i tasken. Fordi jeg skal vise noget nu. Nej, I skal ned i tasken. Alle sammen. Så er vi klar. Magnus, du hørte, hvad der blev sagt. Jeg ved godt, det ikke var så længe. Vi kan overspille. Sådan er det. Det var nærmest. Det var Nu skal I høre, alle børn. Nu har vi jo arbejdet rigtig meget med dyr den her uge her. Så derfor så tænkte vi, at det kunne være rigtig spændende at høre noget om, hvordan dyrene lever i flok. Om det er store flokke, om det er mellemflokke eller små flokke. Hvad vil I spørge? Og på deres fronter så er der noget sort og hvidt, og så der er sort på noget hvidt, der står der M, det betyder McDonald's for lever. Okay. Vi venter lige lidt på spørgsmålene nu her, fordi jeg vil rigtig gerne fortælle det her, så kan I spørge bagefter, hvis det er det. Som sagt, så har vi delt med i 3 kategorier. Store flokke, mellemflokke og de små flokke. Jeg har taget udgangspunkt selvfølgelig de dyr, vi arbejder med, de 20 dyr. Og vi kan starte med den første, som er store flokke. Er der nogen, der kan se, hvad for nogle dyr der er? Faktisk? Pingvin, flamingo og sæl. Det er rigtigt. Og det, som kendetegner den her gruppe, det er, at specielt fuglene, flamingoen og pingvin, de lever i kæmpe store flokke. Der kan være 10.000 vis af dyr. Og specielt flamingoen, de lever faktisk i par hele deres liv. Men de mødes så sammen med 10.000 vis af andre flamingoer. Og så lægger de æg og roer de her æg, og så kommer der små flamingo-babyer ud. Sælen, de lever i flokke på 200-300 stykker. De er i hvert fald set, hvor vi ligger op på stranden og ligger og slapper af og solen og nyder livet. Det som man sige, at i den her gruppe, der er der ikke en kæmpe fugl, som bestemmer det hele. Der bestemmer de alle sammen stort set lige meget. Og bare går rundt og spiser og for det andet. Ja. Men der er ikke en borgmester, der er ikke nogen, der er en konge eller noget som helst, der bestemmer. De går bare rundt og så kommer vi til den næste flok. Og det kan godt være lidt svært at se. Er der nogen, der kan se, hvilke dyr vi har her? Er det her? Det er rigtigt. Som ser sådan her. Hvor I skal beregne noget hegn omkring jeres stue, omkring jeres buer, og noget med jeres dyr. Og det er jo nogle lidt store tal, I skal gange og plusse. Så jeg tænker, at vi tager et af eksemplerne heroppe. Og I skal blandt andet, nu tager vi lige vores eksempel, men I skal have selv nogle tal, I skal til at regne. Er der nogen, der har et bud på, hvordan man regner det der stykke? Nej! Man kunne sige 6 plus 6 plus 6 i mange gange. Det kunne man godt. Kunne man også sige 32 6 gange? 32 plus 32 plus 32 plus 32 plus 32. Det kunne man godt. Men man kunne også gange tallet. Jeg ved godt, I ikke har arbejdet så meget med det, men det kan man faktisk godt. Hvis man siger 6 gange 2. Man kan også sige 30 6 gange. 30 spænd, og så er 2 6 gange. Det kunne man også. Hvis jeg ikke 12. Skal der så stå 12 her? Et tal her? Måske 1 over på den anden. 1 i mente. Og så skal man have gange 6 med 3. Hvad? Skal man gange 6 med 3? Det tror jeg. 6 med 4.
gange 32 sammen. Så vi siger 32 plus 32 plus 32, og se om det giver det samme. Det gør jeg. Tror I, det gør det? Ja, det ved jeg. Den gør det. Det er 62. Det er 52. Det er 52. Det er 64. Det er 54. Det er 54. Prøv at lægge alle totallerne sammen. Jeg har regnet ud. Jeg har regnet ud. Hvad Det siger er du? 52. Det er 54. Når du lægger totallerne sammen? Nej, det er 12. Jeg er alle i alt. Hvad? Ja. Det er 12. Det er nemlig 12. Men i alt giver det 2. Nej, 2. Og hvad så, når vi lægger 60-tallerne sammen? 54. Hvad siger du, Jonas? Så jeg kan godt se, at denne her regnemetode er faktisk den samme som denne der. Men denne her, den er måske lidt hurtigere og lidt mere overskuelig. Men hvis man synes, det her det er lidt nemmere, så må man godt gøre sådan. Okay? Det er lidt lettere. Når I skal regne det ud, så kan I få sådan en her tabel, som kan hjælpe jer lidt, hvis det nu er lidt svært at gange med de store stykker. Okay? Men nu så synes jeg, at vi